Mit navn det er Mikkel C., og jeg er 28 år, har kørt i DCC-klassen siden jeg var 25. Det er desværre aldrig blevet til et mesterskab samlet, men det er altså målsætningen for i år, det er at komme i top 3. Så når du siger målsætningen for i år, det er, at nu skal du altså op på skamlen. Hvad vil du så gøre for det? Jamen, vi har gjort en masse ting, både teknisk, såvel som personligt har sat mig op til, at det er i år, det skal være. Fordi at, vi har været lidt uheldige de sidste år, og har egentlig været med fremme. Kortvarigt, men så har vi så slåsset lidt med noget gammelt chassis og så videre. Men at det bliver nyt til i år. Nyt chassis på bilen. Vi har en ny teamchef på, som ligesom skal være med ind over og styre teamet på en helt anden måde, vi har gjort før. Og hvad fokuserer du på i din træning? Jamen, når jeg træner til daglig, så fokuserer jeg meget på, at jeg skal have noget kondi. Det med til at give noget koncentration. Det er ikke så meget muskler, som sådan. Det kræver at styre en DCC-racer. Der er jo servostyringer, der er jo ikke de helt voldsomme kickkræfter, som der er i Formel 1. Der er nogen, men det er mere spørgsmål om, man skal bevare tungen lige i munden og koncentrere sig om gearskift osv. Så det bare ligger helt rigtigt, og ikke man laver fejl. Nu vil du gerne på skamlen i år, men hvad er dit indtryk af feltet? Er det for stærkt til, at du kan klare det? Jamen problemet, der kan opstå i forhold til at blive nummer 3, eller bedre end det, altså på skamlen lige til C-mesterskabet samlet, det er, at der er jo 25 andre kører, som gerne vil det samme. Og de er bare knaldhamrende dygtige, nogle af dem. Og der er jo sådan en som Jan Magnussen, har så mange års erfaring, og han kører stort set hver dag, så han, eller hver anden dag over i USA. Så det er svært at slå sådan noget, men hvis ikke man tror på det, så kommer det jo ikke til at ske. Så er vi nødt til at melde en hård målsætning ud. Så hvem vinder? Det tror jeg på, at vi selv gør, hvis man skal kigge helt inderst inde. Men altså, skal det være lidt realistisk, så kan det godt være, at det ender med at blive Jan eller Kasper igen.